Ja, hvis vi ser ud fra den her ligning, y er lige med ax plus b, bevise at a er hellingstallet og b er stjernen. Ja. Her er vores x-punkter, x i 0, og så har vi så lavet sådan en lineær linje her, som den skal op og røre, som den så gør her. Og så går den så hen til y-aksen, hvor den så får den her ligning. Og så laver vi et x-punkt her, hvor den så får plus 1 herover, og der skal den over ramme en lineær linje, og så får den også et y-punkt her, som hedder så y2, og så herover så danner den så a. Ja. Vi vil så bevise a her. Vil vi minus så en y minus y første. Og det gør vi så ved, at vi så skriver det ind. Så vil sige a x 0 plus e parentes plus b minus ax 0 plus b. Og vi vil så gerne, parentes, sorry. Og vi vil så gerne, så vi skriver så her, der flytter vi så bare ned. Og her der ganger vi så minus 1 i parentesen, så det hedder så minus a x i 0 minus b. Og minus b og plus b går så ud med hinanden, så vi har så tilbage. Nej, så a ganger vi så ind i parentesen her, så det hedder så a x i 0 plus a, fordi a gange 0, eller a gange 1 er lige med a, minus a gange x i 0. Og a x i 0 gange a x i 0 går ud med hinanden, så tilbage har vi a, som der beviser det er a. Okay, begynd. Ja, vi skal bevise b, som er skæringspunktet, og det gør vi ved at sige a gange x, og x det er hvilket som helst punkt over på y-linjen. Og det så være 0. Og så siger vi plus b. Og så a gange 0, det bliver bare 0, plus b. Det giver y er lige med